Alle sammen gennem den rigtige. På nær en, der sagde Rasmus Seebach, der var noget meget på. Alle de her glade mennesker, de glæder sig vanvittigt meget til at høre og se dig, som de andre. Så jeg tænkte, du har et eller andet at sige til dem. Du har skrevet en sang, der kommer rigtig mange drenge med. Men den tager jeg vist bagefter. Men se dig din. Fortæl. Jeg har lavet, Yeah.